Bæredygtighed ligger jo indbegrebet i vores DNA. Det er bæredygtighed, der har gjort, at vores samfund og vores kultur har overlevet de sidste 1000 år under næsten umenneskelige forhold. Den del skal vi jo selvfølgelig bringe videre, når vi skal udvikle Grønland som turistdestination. Vi skal passe på vores natur og vores klima, men vi skal også passe på vores kultur og vores samfund. Ersaarissumik nalunaaruteerusupparput takutikkusupparput er Greenland nimi nunatsinnilu bioyortitsinneq pingaruteqartulut isigiipput. Tuukkap uumatimmisartorsuup nuta sananeqarnera minguitsitsinnerutungaatigут iluaqutissartaqartoruyussuugoq ассерсуутигиннарлу орсуссамик анникиннеруйуссуармик атуисарлуни тааматуллу биуартитсинеруп тунгаатигут илуарутаассааллун. Inden for luftfarten, der har man besluttet, at i senest 2050, der skal luftfarten være CO2-neutral. Der er en lang vej hen mod at opnå 100% CO2-neutralitet. Og teknologien kommer først for alvor til at hjælpe os, når vi når hen i omkring 2035-2040. Så indtil da, der er løsningen faktisk bæredygtige brændstoffer. Og det er derfor, at Greenland har valgt allerede nu at investere i første omgang 5% SAF i tanken. Og det vil vi gerne øge den andel så meget som vi kan. Og det er simpelthen for at vise omverdenen, at vi mener det, når vi siger bæredygtighed, og for at Grønland skal fremstå som en bæredygtig destination. Ikumatissaq bioartittiviusoq suuga SAF Sustainable Aviation Fuel naalisaatigaa atortussiassat bioartittiviusut atorluunitsuliaavoq kimiilu eqqarsaatigalugu timmisartunut ikumatissamut nunap iluaneersumut assingusoriussuarmik sanaajuvoq. DUGA er en Airbus A330 Neo, og Neo det står for New Engine Option. Og deri ligger, at DUGA er udstyret med mest moderne motorteknologi, og det betyder væsentligt mindre brændstofforbrug og dermed også væsentligt mindre CO2-udledning. Men en ting er forbruget, en anden ting er de brændstoftyper, som vi forventer at skulle benytte os af i fremtiden inden for bæredygtige brændstoffer. Og der er DUGA også forberedt til at kunne flyve på både biobrændstof, som vi allerede har i dag, og i fremtiden også på det, vi kalder syntetisk brændstof, altså Power to X eller Power to Liquid, som egentlig er syntetisk fremstillet brændstof, som er 100% CO2-neutralt, og det er DUGA allerede forberedt for. Så derfor kan man sige, at flyet er fremtidssikret.